alle sammen, Stefan her. I dag jeg vil bare gennemgå, hvad man kan få, når man laver en full detailing hos Sam Car Care. Vi starter med en grundig udvendig vask, hvor vi fjerner flyverust og tjære. Herefter renser vi fælge og dæk, så de skinner som nye. Og for at undgå ridser og lave en sikker vask, vasker vi bilen i 2 trin. Først giver vi den en pre-wash for at fjerne så meget snavs som muligt, efterfulgt en højtryksspule. Derefter går vi i gang med en detaljeret håndvask, hvor vi kommer ind i alle kroge. Når bilen er skinnende ren udvendigt, går vi videre til det indvendige rengøring. Vi starter med at støvsuge og gennemblæse hele kabinen. Alle overflader bliver renset og tørret af, og vi sørger for at blæse alle kroge igennem med højtryksluft. Sæder og måtter får også en grundig rensning, og for at beskytte kabinens interiør, behandler vi alle overflader med vinyl og læderpleje. Derefter tørrer vi dørfaldsene af, og til sidst pudser vi alle ruderne. Udover vores basispakke tilbyder vi også tilkøbsoptioner. Du kan vælge mellem vores etrinspolering, lakforsegling eller vores vokspolæng for ekstra beskyttelse af shine. Kontakt os i dag for at høre mere om vores klargøringspakke, og vi ser frem til at tage imod jer ude hos SAM Car Care.